Hej og velkommen til den her video. Det er, ja, nu er min hus simpelthen blevet færdig. Det har han været i 4 måneder eller sådan noget. Jeg ved det faktisk ikke. Men det var for lang tid siden, ja, det er i hvert fald, eller, ja, hun er i hvert fald blevet færdig. Ja, sådan, og den er fint nok blevet færdig. Der er også lagt en placering over. Som I kan se der, så er der placering som tag. Ja, og igen, så er det min morfar, der har hjulpet med at få lavet hulen færdig. Så det er super dejligt. Det er lige. Ja, der er i hvert fald et bræt, der hopper ud igen, men ja, det her bræt, det hopper ud, som der er super irriterende, men det er noget, man ikke kan gøre ved, så det er lige meget nu. Den skal nok skrues fast en gang til, men det er i hvert fald lige meget nu. Men jeg tænker i hvert fald, at ja, det er lang tid siden, der er taget min YouTube-video op, og det undskyld jeg selvfølgelig. Det tror jeg har gjort fordi Tom har ikke så mange YouTube-videoer, men det er lige meget i hvert fald fra nu og tilbage. Der blev også lige filmet en video i går. Det var også min morfar, der hjalp mig på 5 minutter med at lære binde snørbånd. Det er super dejligt igen. Nu går vi lige ind i hulen her. Her I kan se, der er en placering med masser af vand i hvert fald. Og lidt huller i. Det vil jeg nok mene, det skal nok skiftes ud. Der er nogle huller nu. Ej, det tror jeg ikke, det skal skiftes ud. Men der er i hvert fald meget vand, vi skal hæve fra. Ja, og jeg har også fået et bord herind. Så det er jo super. Men i hvert fald undskyld, for der ikke er taget min YouTube-video op så tit. Men ja, det er en kattekilling. Men jeg beklager i hvert fald mange gange, for der ikke er taget min YouTube-video op i lang tid. Men i hvert fald, ja, der er en af vores kattekillinger. Vi har kattekillinger. Så ja, det er super. Men i hvert fald er hun blevet god. Ja, jeg kan lige se her, går jeg nok lige sætter den. Ja, så går jeg nok. Ja, det her plade. Det var ikke den plade. Hvor fanden er den plade der? Det sidder løs. Er det ikke den her? Prøv sgu det, hva'? Ja, nu kan jeg så ikke lige finde den der ikke sidder fast. Eller den, ja. Det må jo være den her, men ja. Men i hvert fald, ja, er der lidt vand igen. Shit, der kommer lidt soløs her er der masser af vand. Men ja, det var alt det for den her video. Jeg vil bare sige, husk at like og subscribe alle mine videoer. Jeg er lige glad. Og det var alt for den her video. Jeg skal selvfølgelig, jeg tror jeg tog mig til at lægge noget op nu om fredagen, skal vi sige det, og ja. Og fredag, og skal vi også sige, fredag så må der YouTube-video op, og skal vi så også sige mandag. Mandag og fredag, så må der YouTube-video op fra nu af. Og det vil jeg bare sige, det var alt for den her video, og ses næste YouTube-video. Hej.